det mere vildt, end det man ser. Især hvis det er noget, der lige hurtigt krydser de åbne områder. Så ja, der er rimelig god udsyn. Der er nogle gode langspor og sådan noget, men igen, der kan gå mange dyr rundt omkring mig her, som jeg ikke kan se. Nogle gange kan man høre, at der er noget, der skraber i skovbunden, men man ser aldrig nogensinde, hvad det er. Men det er jo også det der spændende, det skærper sanserne, at man sidder her, og man lytter efter alle lyde, og man kigger efter, om der er noget bevægelse, og nogle gange, når solen lige bryder igennem, så er der pludselig en træstub eller en gren, som man synes, der ligner et eller andet, og når man så tager kikkerten op, kan man se, at der er ingenting, men man synes lige, det ligner en rådyr eller en rode eller et eller andet. Og det er jo det, der er spændende, at man sidder ikke og keder sig, ligger jeg i hvert fald ikke, når jeg sidder herude og har riflen med. Jamen, så går timerne bare, og det, selvom man ingenting har set eller set nogle få ting, jamen, så fordi man er der, skal bruge alle sine sanser, så går tiden bare, altså, så sidder man ikke og keder sig. Og det er jo det, der er spændende med jagt. Det er jo ikke kun at skyde noget, det er det her med at komme ud, og man har et formål med at være her. Man sidder og hele tiden lytter og kigger, hvad der kommer. Så tæt på, så er det altså spændende, fordi den mindste lille lyd, så
man ser en ræv. Det handler jo ikke om at skulle udrydde ræv. For dem, der ikke selv er jæger og sådan noget, der måske ser det, der får jeg tit spørgsmål om, hvorfor skyder en ræv, når man ikke kan spise den. Eller i hvert fald, jeg vil ikke gøre det. Men det er jo et spørgsmål om, at ræv er ikke så sjældne, som man tror, fordi de er mest nataktive, og de har nogle rigtig skarpe sanser, så man, når man ser en ræv, så er der rigtig mange andre, som man ikke har set. Det kan man være helt sikker på. Ræven gør både gavn i naturen, for den tager mus og rotter, og hvor den hører hjemme, og det er slet ikke det. Jeg synes, det er spændende, når man ser en ræv på jagt. Eller når man er ude i naturen en tidlig morgen eller aften, at man ser ræv, krævling og alle de der dyr, der hører hjemme i den danske natur. Men de gør selvfølgelig også, det er også et skadedyr på den måde, at det tager fugleunger, harekillinger, rålam og så videre. Så når der bliver for mange af dem, så går det ud over, så falder mængden af det andet vildt af. Så derfor, og da den ikke rigtig har nogle naturlige fjender, bortset fra, at der er lidt ulve nogle steder i Danmark, men generelt har ræven ikke nogen naturlige fjender. Så det, at man holder bestanden nede på et